Nu fast, fast det er vildt. Ej, det kan være god nu. Jeg har det lidt ligesom om, at jeg skal kaste en lille smule op. Ja. Men så gør man vel bare det. Hold nu. Ja, vi er gået til tredje. Tredje søndag. I advent. Hej og rigtig hjertelig velkommen til tredje søndag i advent. Sagde du tredje? Tredje søndag i advent. Vi er nu kommet til Big Yellow. Den til dig. Tak. Skal vi ikke skåre det her? Jo. Godt. Det gør også en lille bitte smule ondt i maven, ikke? Lille smule, ja. Hvad var det, den hed? Den hedder Big Yellow. Mine damer og herrer. Tak fordi I kigger med. Vi er i gang med tredje søndag i advent. Det kan også godt være, at man græder en lille smule. Hold kæft. Pius, har du været travlt? Ja, meget. Jeg har lige været på Grand Slot i hele november. Ja, ja, ja. Og optrædet der. Og det var... Det var også i kroppen, det her. Ja. Det var jo... det er en sand fornøjelse. Ja. Og det her... Jeg er overstået. Skål. Skål. Skål ud. Skål. Den smager ikke så godt som de andre. Men den er flot. Ja. Ah, han er over. Åh, shit. Hvad tænker du, Pius? Jeg tænker, den er hård. Ja. Det er dejligt her tredje søndag i advent. Og grund til, at vi spiser dem her. Det er jo for, at I skal have noget hyggeligt at kigge på. Nu når I venter på den her søde juletid. Men nu er der heldigvis kun én uge tilbage. Ja. Hold nu kæft, Claus. Han er hård. Det skulle være. Den skulle vi nok være sprunget over. Jeg spørger mig for min lidt. Har du det? Min er. Men prøv at se. Man har det lidt ligesom, der løber sådan nogle små mænd. Ja. Derinde. Med tænder. Kan man tændstikker. Og stikker ild i helt smut. Pius, jeg synes, du gør det utroligt godt. Tak i himmel. Ja, det er meget stærkt. Ej, den er godt nok helt vildt. Mine damer og herrer, tak fordi I kigger med her på tredje søndag i advent. Giv et op for Pius i Levende Bevis på, hvor hårdt det er at være hele Danmarks Pius.